nu nede i mit firma, Galleri Moderne Silkemor, som vi hedder. Firmaet blev startet af min far i 1962. Ikke her, hvor vi er i dag. Her flyttede vi om i 79, hvor vi startede her den 3. januar. Men vi startede på torvet den 10. april 1962, for at være helt præcis. Så vi har jo altså lige været her i 52 år, for ikke ret lang tid siden. Men min far er her ikke mere. Han døde i 2008, så jeg kører galleriet alene. Men selvfølgelig sammen med nogle af mine medarbejdere. Jeg har 5 ansat i galleriet. Og vi er her. Den udstilling, vi kører nu, er en udstilling. Det er den store udstilling, vi kører under påskeudstillingen. Det er en hyldest til jorden. Ved siden af mig har vi en litografimappe, som jordens venner lavede til ham. Og det var Jordfonden, der lavede den i 1976. Ideen med udstillingen var at lave noget andet end jordenudstillingen, fordi jeg kunne jo godt regne ud, at hvis vi skulle fejre jorden her, så ville jeg jo altså være den lille bitte i forhold til, at han er på Statens Museum nu med en kæmpe udstilling. Han er på Museum Jorden, og så ville jeg ikke lave samtidig en jordenudstilling her. Så jeg har lavet en udstilling, hvor der er 5 danske kunstnere, der laver en hyldest til ham. Og det er Peter Brandes, som man ser nede bag ved mig. Det er Knud Øje med keramikting. Og det er Adam Sachs, og det er Maja-Lise Engelhardt og Jens Birkemose. De har været lavet en og for Knud Øjes vedkommende flere ting til udstillingen. Og inde i det forreste rum har vi så en udstilling, hvor vi har nogle jordenting udstillet. Men det er sådan ligesom, at det er en lille overraskelse. Det er heller ikke noget, vi har skrevet ud om, men det er sådan, når folk kommer, så er det en ekstra ting, vi har derinde. Der har vi malerier, og vi har litografier, og vi har også en masse dokumentation i fotografier af jorden. Og ovenpå kører vi som sagt vores normale påskeudstilling, som plejer vi ikke hernede. Så vi har lavet det lidt anderledes i år til påskeudstillingen. Men jeg kom ind i galleriet i 1977 som 17-årig, så jeg har altså faktisk lige været her i 36 år. Og det er jo lang tid, og jeg har aldrig prøvet andet end at være i galleriet. Så, men altså nu må jeg sige, de sidste 6 år har jeg været her alene uden min far. Men vi har arbejdet sammen hele tiden, siden jeg var 17 år, så vi nåede altså at arbejde sammen i 31 år, som jo er rimelig lang tid. Vi var lidt forskellige, må jeg nok sige, min far og jeg, fordi han var det, man inden for vores verden kalder en gallerist. Og en gallerist, hans interesse ligger mest i at arrangere udstillingen hele tiden. Gå ud til kunstneren, finde kunstneren, arrangere udstillingerne, hvor min interesse altid har været mest. At jeg er det, man kalder så en kunsthandler, hvor min interesse har været at finde ting fra A til B. Finde det ude ved en kunde, og så bringe det videre til en anden kunde. Så der havde vi egentlig et godt markerskab, og det er så jo desværre ophørt her for nogle år siden. Så nu i dag tager jeg med af det hele, både at arrangere udstillingerne og den del med stadigvæk selvfølgelig med at arrangere fra A til B til kunder der. Og en tredjedel af vores omsætning ligger i dag i udlandet, så jeg rejser en del. Jeg rejser cirka 50 dage om året. Og vi udstiller også på kunstmesser i udlandet. Det her, det er det billede, jeg sagde fra 1957, som aldrig havde været udstillet før. Det er første gang, den er ude. Den har været altså til salg. Den har været udstillet på Museum Jorden, men den har ikke været ude til salg før. Den har hængt nede på museet i 2 år, udlånt til museet, men ikke ude til salg. Så det er første gang, den er det nu. Og det andet billede, som jeg solgte i Køln, hernede på messen, den hænger herovre. Så skal vi herover se. Det er det her billede. Det er så igen det med, at vi har billeder en anden gang. Den der solgte vi til vores 25-års jubilæum i 1987. Og nu har vi lige købt den tilbage igen for 2 år siden. Så vi havde den med på vores 25-års jubilæum og vores 50-års jubilæum. Så det er jo lidt morsomt. Og det sidste billede, jeg nævnte, som
som vi har fået ind her sidste år, hvor den var med første gang, det er det her billede fra 1945, der er hernede på bagvæggen, som kom fra frisørfamilien, kan man sige. Og den har så aldrig været udstillet nogensinde, siden vi havde den sidste år. Så det er lidt usædvanligt at få den, og det er også et meget specielt billede fra den periode i årene, og meget farverig og meget glad. Det ligner jo sådan, den hedder også Røde Trolde, så det kan man også næsten se, at det er sådan nogle figurer. Nu er der nok ikke så mange, der ved, hvordan en trold ser ud. Jeg ved det heller ikke, men altså, det er i hvert fald nogle glade personer, der er på den. Det her billede, der er ved siden af, det er et billede, som meget er på med Jorn og hans bror Nas, som jo også boede i Silkeborg en årrække. Den kommer op fra det sted, han havde i Sverige, som hed Dragabygget. Og det er faktisk skåret ud af en væg. Derfor ser den sådan tofarvet ud. Den er skåret ud af en gips, et gipsstykke. Og Jorn, han lavede den, mens han boede derovre på et tidspunkt. Og der er han, det er lige efter, han kommer hjem. Den er fra 1968. Og der skriver han, Viva la revolution. Og det er efter, han har været på Cuba. Så den er nok inspireret dernede fra. Og den er selvfølgelig, efter man nu drosler ned over på Drangebygget, så har man valgt at tage den af væggen. Og for nogle år siden har jeg købt den, så den har kun været til salg en gang før nu her, fordi det er sådan lidt historisk ting for mig at have den der. Den anden, han er, der er fra 68, også for revolutionen, kan man sige, eller det er for studenteroprøret, det er den her, der er herovre. Det er faktisk en plakat, men det er en litografisk trykplakat, som er svær at få fat i dag, fordi normalt er de skåret i stykker her, hvor man går ned. Men den er også selvfølgelig nede på Jorn Museet, eller Museum Jorn. Det er lidt underligt, det navn, man har givet det dernede, fordi normalt vil man jo kalde det Jorn Museet, eller Asger Jorn Museet, men har valgt at lægge det omvendt. Museum Jorn, som er lidt... Jeg har haft lidt diskussioner med dem om det. Jeg synes, det ligger forkert i munden. Man kalder det heller ikke Museum Nolde, Museum Munch, Museum Picasso. Man kalder det den anden vej rundt, som Museum Jorn. Den ligger lidt forkert i munden, men det er jo et navn nu, så det kan vi jo ikke gøre noget med. Men den hænger også dernede. Det andet lille sorte billede her, den kommer fra en meget berømt samling, og det har hængt på et Jorn. Det er nok lige for meget, at det har hængt på et Cobra-museum nede i Holland, der hedder... Ja, det hedder faktisk Cobra-museet. Det er i Amstelveen, den her hænger. Og den har været udstillet over hele verden, den her. Så den har mange... Den har en stor historie, og den er også fra Cobra-perioden. Selve perioden, som var fra 48 til 51. Og den er lavet i 1950. Det er et dyr billede. Den er faktisk dyrere end de andre, fordi at den har været, det er fra Cobra-perioden, og fordi at det er, det er et billede, der har været på så mange museumsudstillinger. Den har været på over 10 museumsudstillinger over hele verden, og den er gengivet i en masse kataloger. Og den har også på ryggen, kan man se, der er stempler eller sedler fra de forskellige museer. Og jeg viste den til en kollega, jeg havde, en af de største kunsthandlere i Europa, Michael Werner. Han viste jeg til ham nede på Kølnmessen. Og så sagde jeg, nu skal du prøve at se den her, den har været på en masse museum, og så vendte jeg den om. Så sagde han, du skal bare sælge den til en frimærkesamler. Stamp collector, som han sagde, fordi han mente med alle de der. Men det betyder meget for prisen faktisk i dag, at folk kan se, at den har været, der er en dokumentation på, hvor den har været henne, og man kan finde den tilbage historisk. Det spiller meget ind. Punkt 1, at den har været fra Cobra-perioden. Punkt 2, at den er altså for så mange museer over hele verden. Det med Cobra-perioden, den kørte jo fra 48 til 51, og så blev den opløst. Men det er folk, der samler kun på billeder fra den periode, ligesom folk, der samler i dag på førstedagsstempler på frimærker. Og det gør det dyrere, langt dyrere at købe fra den periode. Men det kan man også se, prisen er 1,3 millioner, så det er dyrt. Men ja, det kan godt være, det tager nogle år, før jeg får solgt den, men det må jeg tage med. Jeg tror, jeg har haft den i 4-5 år.
og jeg har udstillet den 2 eller 3 gange. Men det er nogle gange tager det lang tid at sælge nogle specielle ting, men sådan er det. Vi har lige været i Køln til messe der i sidste uge, og man kan sige, hvis man kigger på besøgstallet her i galleriet, så ligger vi på cirka 1000 om måneden, omkring en 12.000 om året. Det kan svinge lidt, det kan måske være 10.000, det kan være 12.000. Men i sidste uge i Køln, der havde vi på messen, ikke inde på vores stand, men på messen, de gik altså 1 meter fra vores stand, så de kunne godt lige svinge ind. Der havde vi 15.000 om dagen i 4 dage. Så der var altså 60.000 besøgende, og der er jo en væsentlig forskel. Der er også det sjove, at vi kan møde nogle folk, som aldrig nogensinde kommer til Silkeborg. Men efterfølgende begynder vi at have dem som kunder, og så kommer de til Silkeborg. Og det er jo godt for os, men det er også godt for byen, fordi det smitter af på både på Museum Jorden og på Silkeborg. Kunstcenteret Silkeborg Bad derude. Så det er godt for os alle sammen, at vi ligger der alle sammen i Silkeborg. Og der var blandt andet en ny kunde, som kom ind på vores stand og købte et billede af Jorden, som vi har til at hænge ind på vores udstilling, som skal sendes til USA her. Og det var en dame, der købte den, som vi aldrig har set før. Hun købte den, og det er et rimelig dyrt billede, må man nok sige. Det var et billede til 750.000 kroner. Og hun købte den, og hun havde en formulering, hun sendte til mig. Hun havde skrevet et brev til mig, som jeg synes var rigtig godt, og fordi hun købte kunst på den måde, jeg egentlig gerne vil have folk, de køber kunst, og den måde, jeg egentlig synes, de skal købe, og jeg har skrevet det op, nemlig fordi jeg synes, det var så godt, det hun skrev. Hun skriver, I'm not buying it as an investment, but for the good of my own soul, for joy and inspiration. Og det mener jeg nok, det er jo lige præcis den måde, man skal købe kunst. Min far sagde altid, man skal ikke købe kunst med hovedet, man skal købe det med hjertet. Og det må man jo sige, det gjorde hun jo lige præcis. Nu er vi over ved de største af de rum, vi har oppe ovenpå. Vi har udstilling i 2 af rummene heroppe. Og det er selvfølgelig heroppe, der blander vi hele tiden tingene, må jeg lige vil sige. Vi skifter hele tiden tingene, når vi sælger dem. Så den udstilling her kører ligesom vores udstilling nedenunder. Og vi har 6 udstillinger om året, så de bliver skiftet jævnligt heroppe. Og her bag mig, der har vi en kunstner fra Silkeborg. Han hedder Lars Bang, og vi laver i efteråret også en udstilling med ham. Og vi har kørt ham i 8-10 år i galleriet med succes, må vi nok sige. Så de 3 billeder, I kan se, han har lavet her til udstillingen bagved mig, de er alle sammen solgte, og det gik rimelig hurtigt. Og det gør det med hans billeder, vi sælger dem meget hurtigt. Og resten af billederne, der er rundt her, der er 15 forskellige kunstnere, vi viser. Og det er faste kunstnere i galleriet, men også ting, som vi vælger at købe ind til udstillingen her, for at vise noget andet, noget helt andet. Lidt for, at vores kunder skal se noget andet, og så lidt for at forvirre vores kollegaer, ikke? Så de ikke helt kan finde ud af, hvad vi laver. For de er godt klar over, at vi laver kobra. De er godt klar over nogenlunde, hvad vi laver ellers. Men ved at jeg køber noget helt andet, end det, de er vant til at se os, så bliver de lidt nervøse, ikke? Over, at de tænker, fanden går man ind på det område nu og sådan noget, det gør vi så ikke. Men altså, det er bare for at vise noget helt andet til påskeudstillingen. Så det er jo også lidt for os, eller min morskabs skyld, at jeg gør det. Så vi har også et andet rum, der er heroppe, hvor vi også kører en del med påskeudstilling. Det er mindre rum, men det er også nogle af galleriets faste kunstnere, der er der. Og blandt andet er det en udstilling, vi skal have samtidig med Lars Bang. Lars Bang skal udstille separat nedenunder, og herover skal hun udstille. Hun er Silkeborg-pige, men hun bor i Brastrup nu. Hun hedder Karen Kjær Laursen, og hende har vi kørt i cirka 15 år i galleriet. Og det er hendes 60-års fødselsdagsudstilling. Og vi laver de 2 sammen i efteråret, og vi laver Peter Brandes også i efteråret. Hans udstilling bliver en kæmpe udstilling i hele galleriet, for det bliver hans 70-års udstilling
Men vi valgte ikke at lave den samtidig. For først skal vi lave vores påskudsten. Det er så gammel en tradition. Men nu fyldte han over temmelig uheldigt, fordi jorden fyldte over den 3. marts, og han fyldte over den 5. marts. Så kunne vi jo godt regne ud, hvem der kom i avisen, og så den valgte jeg at flytte. Så hans 70-års udstilling, den kommer lidt for skudt. Så det bliver i efteråret. Men en kæmpe udstilling, som har været lang tid undervejs. Så den kommer, det er de to udstillinger, der kommer i efteråret. Så kommer der messer. Også, så kommer der ting, vi skal lave i efteråret også andre steder. Og vi laver jo cirka 6 udstillinger her, og vi kører 5-6 udstillinger uden for galleriet hver år. Som vi laver ved museer, eller vi laver ved messer, eller vi laver på ved andre gallerier og andre kollegaer, hvor vi låner deres galleri og laver noget. Så det er det, vi bruger. Så vi har i hvert fald 12 udstillinger om året, 11-12 udstillinger om året. Og så har vi har 4-5 messer også, vi laver om året. Så vi har egentlig nok at lave. Og så udgiver vi grafik, så udgiver vi skulptur. Og det kræver jo også en del planlægning, så vi har egentlig faktisk rimelig meget at lave i galleriet. Så der er jo, når man kommer ind og ser udstillingen her, så ser man måske ikke, at det ser ud som om, at vi har så travlt. Men det har vi faktisk med planlægningen. Den tager rimelig lang tid. Så I kan se, når I kommer ned til mit kontor, det ligner i hvert fald noget, der flyder noget. Men der kan I se, at der er gang i mange ting dernede. Men det kan vi jo vise. Jeg viser jer, at det er, når I kommer ned i kælderen der. Der er faktisk også noget, der hænger permanent. For jeg har valgt, at der er én væg på mit kontor. Der skifter jeg ikke. Det er gaver og ting, der har relationer og sjove ting til galleriet osv. Så det har jeg valgt ikke at ville skifte, fordi vi heller ikke se hele tiden på nye ting dernede, så det er mit faste sted dernede, og hvor jeg har været i de sidste 15 år, har jeg haft kontor dernede. Så det andet, det gamle sted, hvor vi havde galleri, der var jeg altså 12 år under i La Strada, og der var vi nede i en kælder, så nu er jeg kommet herop og været her ikke 6, 7, 8, 10 år. Nede på kontoret, og så rykkede jeg ned i kælderen igen, så det var egentlig mest af min karriere, der har været i kælderen. Men det passer mig nu egentlig meget godt. Ja, så er vi nede i mit kontor, som I kan se. Det er jo ikke sådan en underdrivelse at sige, at der er rodet, for der er jo rodet her. Men det her, jeg bruger det meste af min dag, når jeg er i galleriet. Fordi her sidder jeg og snakker med folk. Ikke her altid, men altså over telefon og laver aftaler. Og meget af mit arbejde er også over computeren, og vi har fået mail og så videre, så jeg bliver tilbudt ting og tilbyder folk ting. Det, jeg har hernede, der er noget til salg, der er noget, der ikke er til salg. Det er, bøgerne bag ved mig er selvfølgelig ikke til salg. Det er opslagsværker og så videre, som jeg har. Og tingene, som jeg har over på væggen herover, er heller ikke til salg. Det er ting, som jeg har fået af kunstnerne, eller noget, vi har, der er nogle anekdoter ved, og sådan noget, som jeg ikke vil sælge. Derfor er de hernede, også for, at jeg ikke hele tiden skal se nye ting. Der bliver hele tiden skiftet ting og sådan noget. Så Det er den måde, det er hernede, og der er vores næringsbrev, og der er en check fra en kendt person, der hænger herovre på væggen. Nu behøver vi ikke sige, hvem det er. Men som ikke betalt til tiden, som blev så rykket, og så har vi den til at hænge her, fordi vi synes, den er sjov. Men ellers er det ting, som jeg har fået af kunstnerne gennem årene, og som hænger hernede og har historisk værdi for galleriet og for mig, helt klart. Men det dyreste, vi har i galleriet, suverænt, og det er næsten nøje at lige sige, det er uforskammet dyrt, men det er 3 trykplader til Giacometti-tryk. Og det, der gør dem sindssygt dyre, det er, at man samtidig med, at man køber dem, så har man i 2016 lov til at trykke tryk fra pladerne. Og det har man evigt, mens man har pladerne altså.
Og man må lave alle de oplag, man vil, så man så går ud og sælger. Det har en forskel fra, om det er dem, der er lavet først med hans signatur, for de andre kan jo ikke få hans signatur. Men der er en forskel på, at de koster 2/3 af de andre, hvor de andre måske kostede for det første oplag koster 15.000 euro, så koster det andet oplag og efterfølgende oplag 10.000 euro. Men eftersom der er tre, og man kan lave dem i det oplag, man vil, så er det jo ret mange penge, hvis man kan sælge dem. Altså. Det er så pladerne, der hænger her. Det er blyplader, som man trykker efter. Der er de tre her. Og hvis man vil købe dem, man kan ikke købe én, jo, det kan man godt. Det koster lige så meget, som alle tre koster. Og hvis man vil købe dem, så koster de 10 millioner til sammen. Og det lyder dyrt, men hvis man nu begynder at tænke sig om, hvor mange oplag man egentlig kan lave med dem, så, og hvis man kan sælge dem, så bliver det jo faktisk en livsforsikring, man køber sig til der. Og man skal jo sælge dem selvfølgelig i Frankrig og i Tyskland og i USA især, hvor han har sit store marked. Og man kan sige, sådan et tryk der til over 100.000 kroner, det lyder rigtig, rigtig mange penge, det er det også. Men altså, han har trods alt solgt verdens dyreste skulptur, som koster over 500 millioner kroner. Så man kan sige, det er jo så ufattelig mange penge, at man tænker, der er jo faktisk ikke noget, der er de penge værd, vel? Man vil lige vil sige, 10 millioner, det synes man næsten ikke, der er noget værd, vel? Ikke sådan nogle stykker bly, som der hænger der, men det er faktisk prisen. Og man må i 2016 begynder at trykke af dem, for det er 50 år efter, han er død. Så man må ikke lave dem endnu, men til 2016, så må man begynde at lave dem. Man må selvfølgelig ikke efterligne hans signatur, men man skal skrive der, hvor hans signatur normalt skulle stå. Der skal man skrive andet oplag, og så bag efterfølgende det næste, så tredje oplag, fjerde oplag, femte oplag. Det siger fransk lov, at det er den måde, man gør det på. Men man må gerne lave dem. Man kan lave også 100 oplag, man kan lave 200 oplag, man kan lave alle dem, man vil lave af dem. Men det er selvfølgelig mere eksklusivt at lave ikke så mange af gangen, som man laver det. Det koster selvfølgelig også mange penge at trykke dem. Men det originale papir til dem har jeg også til at lægge. Dem, der blev brugt i 1954, da man lavede trykkene, dem har jeg klar til at lægge, så jeg kan om et par år lave dem, og det gør jeg selvfølgelig også. Der laver jeg et oplag. Og så må vi se, om vi kan sælge dem til den tid. Det ved man ikke. Det kræver jo normalt, når vi har et billede, så kræver det jo en kunde på det rigtige tidspunkt med pengene. Men her kræves der jo altså mange kunder, fordi at de første oplag var i 34, og det bliver de selvfølgelig også hver af dem i et oplag på 34. Så vi må se til den tid, med det om 2 år. Så den tid, den sorg. Så vi har nok andre ting at lave i mellemtiden. Mange udstillinger osv. Men det gør det selvfølgelig også dyrt, at han ikke er her mere. Som min far sagde, at de stiger altid i pris, når fabrikken lukker. Og det må man jo nok sige, at Giacometti han er gjort ligesom jorden, som vi så op ovenpå. Der er jo sket en stigning, når de ikke kan producere mere, det er jo klart. Så. Men det er faktisk så en stor del af galleriet, I har set. Vi har selvfølgelig meget andet. Vi har tre andre lager, hvor der er. Vi har et værksted, hvor der er ting. Vi har et andet lokale inde bag, hvor der står masser af malerier. Vi har masser af litografier, der ligger dernede. Det er ikke normalt, folk de kommer herned. Her går de ikke ned alene, fordi der kan de komme til ved et uheld og ødelægge nogle ting, ved at de tager nogle litografier ud fra reolerne eller de ruder i malerierne, der står meget tæt inde i det næste rum, hvor vi har noget over 100 malerier til at stå. Men altså der har vi alt. Vi følger folk ned, og inde i det andet rum finder vi de ting, de er interesseret i, og så kan de selv sidde og kigge på dem. Og hernede tager vi med for at vise dem nogle ting. Så, hvad hedder det? Og så må jeg forsvinde, når nogle af mine folk de kommer med nogle kunder hernede, eller nogle interesserede herinde. Men det var faktisk, tror jeg, det meste, hvad jeg kan fortælle om galleriet. Og vi er som sagt 52 år gammel.
Og jeg tror også, vi er her i mange år endnu. Så I er velkommen til at komme ind og besøge os, og det er, som sagt, gratis at komme ind. Det kan være, at det ikke er gratis at komme ud, men det bestemmer I selv. Det går så godt, så godt, så godt, så godt. Pensionisterne, de får en robot. Den kan suge hos dem alle sammen. Sådan er det jo, siger madame. Det har jeg ingen kommentar til i dag, siger Annette. Men fru Schmidt, hun klarer hele sorgen. Der kommer en rigtig god løsning i morgen. Hov, så der røg den til jorden, og fjorden den, eller hvad her det, solen den blinker i fjorden. Snart står stiletterne hos Barroso, så får vi en helt ny mafioso. Spaniolen, han hopper i gondolen, og så sejler de sammen til det græske øhav. Det trækker op til et mægtigt søslag.